Nu kan man sige, at den er meget, meget tydelig med I Can't Explain. Men faktisk så i hele den der stribe af singler, hvor det altså aldrig lykkedes at få et nummer et hit, men altså, men de fleste af dem nåede jo faktisk op på top 10-listen, og nåede et eller andet sted mellem en anden og en tiende plads, lidt forskelligt efter de forskellige. Som sagt, den er meget tydelig med I Can't Explain, men med faktisk hele den stribe af singler, man kan faktisk finde ting i dem alle sammen, der peger frem imod Tommy. Et andet sted, som jeg egentlig synes er ret tydeligt, det er i Happy Jack. Det er selvfølgelig noget andet, det handler om. Det handler om den her fyr, der bare er glad, og de andre får ikke lov at ødelægge det. Men der er det her med at være upåvirket. At på en eller anden måde, så kan man sige, jamen altså, Happy Jack, han reagerer jo egentlig heller ikke i forhold til det der sker fra omgivelserne. Han interagerer ligesom ikke med det, han render bare rundt og er glad, og et eller andet sted, så er han jo også i sin egen verden. Så der er også et eller andet der.